Hallo så folkens, og velkommen til The Potter XD's YouTube-kanal. Det er mig, som er der Forsing, og jeg har lovet Potter at lave den her lille video, fordi at han er virkelig ked af det, men han kan altså ikke lægge flere videoer op i den her uge, fordi han er simpelthen nødsaget til at ordne noget privat, og har simpelthen derfor ikke tid eller overskud til at, eller mulighed for simpelthen at lægge de her videoer ud. Men han beklager rigtig, rigtig, rigtig mange gange, og og det kunne selvfølgelig ikke være anderledes, ellers så vil Potter nok heller ikke bede mig om at lave den her video, hvor jeg forklarer jer, at han simpelthen ikke kan uploade videoer, imens det her det står på. Så ja, der er ikke andet for end at være tålmodig, og så må vi håbe på, at han snart kommer tilbage og giver den gas, som han plejer. Så, indtil næste gang, folkens. Hej.